så sammen i den her video i dag, der skal vi spille noget Shababcraft. Og ja, der kommer lige link op på skærmen til min sidste Shababcraft video, og så kan du gå ind og tjekke den ud. Det kan I bare gøre, og lad os lige flække nogen her. Shababs, og der er IP beslutten, så hvis I join den. Det håber jeg vil. Ej, ikke backstep. Ikke to. Skal vi spawn? Du er fall damage der? Jeg ved det ikke. Nå, lad os bare gå ud igen, og hvis I kan høre mit tastatur ret meget, så må jeg undskylde, og I kommer til at høre det lidt mere, men det er måske lidt bedre lyd, fordi at jeg kommer til at... Han er Salukin. Død. Jeg kommer til at, få et Razer Black Chroma, jeg må købe efter jul, og så kommer jeg til at købe det. Så lad os lige se her. Kan jeg ikke få nogen? Han er et... Okay, jeg skal lige lægge min redstone. Så ja, der er IP beskyttelsen, hvis vi joiner Shababcraft. I kender måske Armin, og det er ham, der ejer serveren. Og jeg kommer også til at lægge et link i beskyttelsen til Armin og MC Kid Pro. MC Kid Pro, han har lavet simpelthen serveren. Og ja, det har han. Så lad os begynde at komme lidt mere i kampen, siden jeg ikke har bevæget så meget i dag. Eller så meget i den her video. Ikke to. Der kommer 2. Okay, jeg vil lige... okay, jeg fik ham. Godt. Malte du... Nej, lad være. GG. Ja, lad os bare gå ned sådan... Jeg ved ikke, hvor mange gange vi skal gå ned, men... Ja. Håber, I vil smide et like på den her video, og ramme 4 like, 5 likes, så kommer der en ny Shababcraft video. Og der kommer lige længere på skærmen til min sidste Shababcraft video, så kan jeg lige gå ind og tjekke den ud. Den er også god, håber jeg. Lad være. Vil du fight? Jamen, så kom her. Nej, det vil jeg. Okay, det var rigtig dårligt. Jeg tror, han læggede lidt. Og ja. Lad os bare køre ned i PP igen. Og yes. Hvis jeg ikke dykker så meget, kommer nogen bag mig. Ikke nødvendigvis. Hits. Okay, nu skal vi lige op ad flækken. Jeg er low ground også, så lige få det på ham. Jeg var meget gå ned på mig. Er du klar? Nej, ikke dig. Går lige efter mig. Ja, der er en, der gør, men så lover jeg heller ikke, så bare prøve. Få et hit. Nå, okay, han gik en gang efter mig. Okay, jeg rammer ham. Der er så mange, der backstepper ind, når man er i fight. Det er sådan lidt irriterende, men der er også 37 inde, og klokken er kun... Eller kun. Jeg tror, den det bliver engang måske 10, halv 11. Er det 4 mands team? Jeg bliver backstepper. GG. Ja, okay. Nå, skal vi gå ned? Eller sidste gang. Jeg ved ikke, om jeg har sagt, at det var sidste gang, men hvis jeg har sagt det, så mener jeg det åbenbart ikke. Men lad os gå ned sidste gang, og lad os lige få ham her. På det hit. Kan vi få et crit? Det burde ikke være så svært nu. Jeg er backsted. Ja. Det gjorde jeg. Jeg tænker også lige, what?
Okay, men ja, lad os lige... Jeg har måske vist det før, men det her er Shababcraft, hvis det her er den første video. Her sælger man sin redstone. Her køber man nogle gabbles, enchanter og... er der mere? Der er bytterum her. Regler, ingen hack, ingen spam, respekter alle bytterum her, så går du ind her, og så kan du tage for din ender chest, og så er der simpelthen her, hvis du har et godt sværd, og det er lige bare gået i stykker, så kan du lige repair det, så ja, nu skal vi gøre det. Yes, så tak for med, og hvis du lige den her video, så husk at smide like på den her, og ja, så lad os bare, så ses vi i næste video. Hej.